Velkommen til Jubio, en interaktiv e-bog i biologi med bioteknologi og idræt. Jubio kan anvendes med alle PDF-readere, men her vil jeg vise, hvordan den bruges på en iPad i forbindelse med Goodreader, der kan downloades fra App Store. Her ser du skrivebordet på en iPad. Øverst ligger Goodreader og Dropboxen. Goodreader kommunikerer nemlig perfekt med Dropboxen, så du kan fx have Jubio liggende her. Jeg trykker en gang på Dropbox-ikonet. Herinde vælger jeg Jubio-mappen og derefter Jubio-PDF'en. Det har jeg gjort på forhånd her. Jubio vises nu som preview over til højre. Jeg trykker på ikonet i højre hjørne, og jeg vælger Open In, og nu kommer forskellige valgmuligheder frem, for eksempel Adobe Reader. Den er imidlertid ikke særlig god til iPads, og jeg vælger i stedet Goodreader. Efter nogle sekunder kommer du til den her forside. Ved at trykke på skærmen med dit finger, kommer værktøjslinjerne frem. Goodreader har en række værktøjer, hvor jeg blot vil vise udvalgte funktioner i denne tutorial. Jeg kan fx få et samlet overblik over indholdet ved at trykke på ikonet nede for neden i midten. Nu popper hele indholdsfortegnelsen op, og jeg kan vælge lige det kapitel og underkapitel, jeg ønsker. Jeg vil dog anbefale, at du i stedet bruger navigationsikonerne i Jubio og den interaktive indholdsfortegnelse, som vi nu går hen til. Det er meget lettere. Her ser du den samlede indholdsfortegnelse. Vi kigger lidt nærmere på kapitel 20 for at afprøve Goodreaders funktionalitet. Jeg trykker bare på knappen. Her er forsiden til kapitel 20, og jeg bladrer videre til kapitlets indholdsfortegnelse ved at trække skærmen fra højre mod venstre. Her er den interaktive indholdsfortegnelse for kapitel 20. Øverst ses de mange interaktive ikoner, som jeg imidlertid ikke vil bruge tid på her. Men de virker selvfølgelig også på iPad'en, ligesom på den bærbare computer. Jeg vælger kapitel 20.3, transkription, med et let tryk med min finger. Nu er jeg fremme ved en typisk normal side med en figur og noget tekst. Ved at trykke på skærmen med min finger, fremkommer værktøjslinjerne nok en gang. Jeg vælger nu notefunktionen ude til højre, og øverst kan man se, at jeg skal til at skrive en note. Jeg vælger det sted på skærmen, hvor jeg gerne vil have min note, og trykker. Første gang man skriver en note, vil denne skærm poppe op. Her kan man for eksempel vælge Save to this file, hvilket jeg gør her. Men du kan også vælge at lave en kopifil med dine noter i. Fremover kommer denne skærm ikke op, og det er således hurtigere med de kommende noter. Jeg har trykket på figuren og kan nu indtaste min note. Når det er gjort, trykker jeg Save. Hermed er den gemt for altid, medmindre jeg aktivt vælger at slette den igen. Noten ligger nu som et lille rødt ikon inde på figuren. Jeg trykker igen på skærmen, og værktøjslinjerne hentes frem igen. Nu vælger jeg overstregningsfunktionen ude til højre. Og mit valg kan ses øverst oppe på skærmen. Hvis jeg fortryder, kan jeg bare trykke på Cancel, og jeg kan også selv vælge min overstregningsfarve. Vi tager bare den gule. Nu kan jeg markere det stykke tekst med min finger, som jeg gerne vil overstrege. Det er hermed gjort. Og nu trykker jeg igen Save. Nu er overstregningen gemt, men jeg kan selvfølgelig slette den igen, hvis jeg har lyst til det, ligesom med noten. Jeg trykker lige en gang på markeringen med min finger. Nu kan jeg ændre farven efterfølgende, hvis jeg har fortrudt den gule farve. Et tryk på den røde farve, og så er det gule erstattet med rødt. Hvis jeg trykker på noten igen, så popper den op, og jeg kan skrive videre på den. Jeg trykker bare Close. Jeg kan til enhver tid zoome ind på en figur, da figuren er lavet med vektorgrafik og dermed kan forstørres i det uendelige. Zoom foregår med fingrene. Her ser vi figuren meget tæt på, så detaljerne bliver mere tydelige i DNA-strukturen. Jeg smutter tilbage til normalvisningen igen. Nu aktiverer jeg værktøjslinjerne endnu en gang med at trykke på skærmen. Og vælger understregningsfunktionen. Og øverst kan man se, at understregningen er med blå farve. Det kan jeg selvfølgelig ændre helt efter behag. Jeg understreger med min finger den tekst, jeg gerne vil fremhæve. Sådan, og herefter trykker jeg Save. Og så er jeg igen tilbage på siden med min note, overstregning og nu også understregning. Jeg aktiverer værktøjslinjerne en sidste gang og trykker på søgeikonet for neden. Nu kan jeg skrive et søgeord. Det kunne fx være genetisk kode som her. Når jeg trykker på søg, vil Goodreader lede efter søgeordet både i den almindelige tekst, i figurteksterne og i selve figurerne. Jeg trykker på søg. Efter meget kort tid findes det første hit, og jeg kan vælge at søge videre fremad ved at trykke på fremad-ikonet, eller søge tilbage ved at trykke på tilbage-ikonet. I stedet trykker jeg på tilbagepilen nederst i venstre hjørne. Den leder mig altid tilbage til den side, jeg kom fra. Sådan. Som du forhåbentlig kan se, er det ekstremt nemt at navigere rundt i Jubio og understrege, overstrege og sætte noter lige der, hvor du ønsker. Du kan selvfølgelig også trykke på interne og eksterne links, hvor vil du for eksempel ledes ud på nettet, hvis din iPad har netadgang. Og husk så, Jubio er til evigt eje med alle dine personlige ændringer, lige så længe du vil, når bare din skole har købt en licens. Det bliver vist ikke meget smartere.